Nu. Vi har om betalingsbalancen, og vi vil så forklare det ved at fortælle om import og eksport, som det nu handler om. For betalingsbalancen, det handler om, hvor mange penge du har efter, at der er blevet importeret og eksporteret. Så det vil sige, hvor mange penge landet har tjent eller mistet. Eksporten, det er det, vi tjener penge på, og import, det er det, vi mister penge på. For hvis vi importerer for eksempel ting som olie, nede fra Saudi-Arabien og deromkring, og gummisko, som vi får som regel over for Kina og sådan nogle steder. Og eksport, som vi sender ud meget til Storbritannien, og kartofler, som vi sender ud til hele Europa, stort set i hvert fald. Og hvis vi nu eksporterer rigtig mange kartofler og svin, men der er ikke så meget brug for gummisko og olie i Danmark, og så importerer mindre af det, så får vi som regel et plus på betalingsbalancen. Hvis vi får et plus på betalingsbalancen, så er staten glad, så er der mange penge i statskassen, og så er der bedre velfærd til danskerne, og så er alle danskere glade. Og derfor så er det også dårligt, hvis der så er minus på betalingsbalancen, og hvis der er minus på betalingsbalancen, så er der mindre velfærd og mindre penge til ældrepleje og mindre penge til alle de andre ting, som vi nu bruger vores skat til. Og derfor så gælder betalingsbalancen i bund og grund om at have mere eksport end import.